Spark til bolden. En fodboldspiller sparker en bold, hvis kurve kan beskrives med funktionen f parentes x er lig minus 0,01 x i anden plus 0,5 x. Og x'et, det betegner, hvor langt bolden den er røget ud på banen. Og f af x beskriver den maksimale højde, bolden når op i sådan en spark. Og så står der her, at en spiller skyder til en anden medspiller, der er 50 meter væk. Men 4 meter fra den medspiller, der er der en person, der er 2 meter høj. Bolden kommer over modspilleren, eller vil den ramme ind i modspilleren. Men for at finde ud af det, så skal man først ændre funktionen ved hjælp af de her skydere, så den passer med den her op. Og når man gjort det, så kan man altså gå ind og aflæse, om den her kurve altså rammer af en modspiller, eller rører over en modspiller. Bagefter, så skal man prøve at ændre på de her konstanter, så man får en graf, der med helt 100% sikkerhed vil ryge over modspilleren. Og rammer medspillerens position. For at skrive noget, skal man lige huske at trykke skriv hernede, for der kommer det her skrivefelt frem.